halløj og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny update, og hvad det indebærer helt præcis, det ved jeg ikke, udover der kommer det der, de her default settings, som vi skal kigge lidt på. Rainbow Royale. Okay. New Locker Bundle. Hey, gratis stof. Birdie. Fairway Finisher. Ja. Og hvad fuck? Poxo. Ja, han ser sgu også lidt tok, altså. Han ser ikke så godt ud. Det gør han. Yes, super. Super. Tak. Hallo. Sådan. 20. gang længes gang. Eller sådan noget. Okay. Super. men jeg skal komme det her. Jeg ved ikke om jeg har jeg overhovedet unlocket det endnu. Det har jeg nok ikke engang. Jeg ved ikke om jeg kommer til at spille det lige nu. Lige hvis jeg går i arena. Jo. Og de disabled lige pt, tror jeg. Jeg skal komme med en ny game mode. Sådan noget, hvor, som jeg skulle starte inde i det den tredje zone i arena eller sådan noget. Hvilket virker meget spændende. Men så skal vi lige kigge på det her. Settings. Her måske. Preferred item slots. Yes. Okay. Ja, det er blevet stukket. Eller, vaccine, som min ene arm er lidt om. Det skal vi på. Ja, yeah. Loadout slot 1, den skal være på en shotgun. Fordi jeg er en af de typer, der bruger shotgun på nummer 1. Der er rigtig mange, der bruger AR på nummer 1. Grunden til, at jeg bruger shotgun, det er fordi, dengang man kunne double pump, der kunne jeg nemmere skifte hurtigt mellem 1 og 3, end jeg kunne med 1 og 2. Det lagde bedre til fingrene, synes jeg. Så derfor havde jeg så AR'en i den imellem, som er 2'eren her. Ja. 3'eren. Jeg plejer en SMG eller en sniper. Vi tager en sniper. 4. Det plejer at være utility. Og consumables på 5'eren. Og så hvis jeg har en SMG. Hvordan gør det her så? Fordi hvis jeg nu har en... consumable. Man kan også have en for honest science, står der. Det er måske smart nok. Der er ellers sket ting, jeg sagde, det må vi jo gå ind og finde ud af. Jeg læste, der skulle være kommet et eller andet her. Hvis den igen. Søren har det godt, det må jeg sige. Sådan. Det er højt. LeBron James, den har jeg set. Ja. Locker bundle, er det ikke bare, det er jo bare... Nå, okay, I er super. Der skulle komme noget, ja, rainbow tingling her. Det vil vi gerne. Det er gratis, simpelthen. Så kan man tage det hele. Tiggerbag. What? Why not? Okay. Ved I hvad? Søren har det ikke så godt for mig lige nu. Jeg tror, jeg gør det, at jeg lige... når det lige virker, så køber jeg lige de her ting. Fordi nu er det gratis, så kan jeg godt tage det. Og så finder jeg lidt mere rainbow-agtig outfit måske. Og så tænker jeg, så er vi klar til at komme ind og spille. Jeg må til, at jeg har AR'en i second slot. Har du det? Nej, det vender jeg mig bare til. Nå. Fordi så kan jeg have de resten. Ja. Det har jeg nemlig også, men jeg tror, jeg var en af de eneste, der gjorde det. Næsten alle de her AR i den første. Jeg har shotgun i den første. Ja, der er også. Oh my god, der er sådan en rainbow. Kan det være regnbue om natten? Er det en ting? Hvad er det for en launcher, de har derinde som billede? Launcher? Wait, er du ikke inde, eller hvad? Spiller? Jeg røg ind. Hvis jeg samler den her op. Wait. Og så bytter den rundt. Kæft, det er smart. Det er smart, det her. Det er faktisk mega smart. Det er pockies. Det er det. Jeg gad så godt, man kunne have flere til det samme slot. Sådan ja, lidt. Så de blev prioriteret. Ja, nemlig. Det kunne være lidt federe. Men jeg vil stadig gerne have SMG i det tredje slot, for eksempel. Hvis jeg skal have den, hvor jeg ikke kan finde andet. Wait. Nå. 6. Hvad fuck? Hvem har tænkt sig at købe det? Ha? Det er fordi en af de der imposters ting der. Jeg revealede ham lige. Fuck, der er en af mig. Jeg har stadig en shotgun. Der ligger en her, du løbet over en, mand. Det der. Nå, det er en AI. Nå, okay. Så dukker han der. Så laver det. Hvorfor tog du ikke den shotgun, du løb over?
Nå, wait, what? Det er fordi jeg er stupid nu. Det er bare sådan, sådan er jeg. Det kan ikke lades om. Nej. Desværre ikke. Wait a minute. Hej, Grim. Hej. Jeg spreder bare lige noget love her. Mr. Rainbow. Ja. Og den er på den anden side. Fuck. Fuck. Lad os bare bytte side. Nej, okay. Nej, what? Man ryger langt væk nu. Ja. Hvor kan det ikke være værd i det, hvor vi er? Tak. Wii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 i
Vil du pump? Nå, er den pump? Nå, fuck it. Nej, så skal det ikke være min. Jeg troede bare, det var en... Nej. Hvorfor er det ikke en regnbue nu, egentlig? Er den der kun, når det er nat? Ja, der er en regnbue om natten. Den var der, det der game, hvor jeg kom ind, hvor du ikke kom med i. Der var der en regnbue. Cracked. 108. For dig, jeg styrer. 100. Nok. Nice. Og lige sådan inde i busken ved en, så synes jeg, det er svært at ramme folk. Kan være svært at ramme? Ja. Det er faktisk rigtigt. Jeg tror aldrig, jeg har været ramt før. Jeg tror heller ikke, du bliver ramt. Nej, altså de der 11 HP mangler, det er fall damage. Det tæller ikke. Du ramte til jorden, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Nej, det er måske mere dig, der rammer jorden faktisk. Ja. Den hej dernede, what the heck? Det plejer det ikke at være. Nej, de er begge to faldet ned. Nej, de bruger stadig launch. De er idioter! Break ham her. Nice. Blit. Der er en tilbage. Man railgun. Yep, jeg har set ham. Men det var en. Jeg rammer ingenting, men det er fint. Jeg flanker ham lige. Han ved ikke, jeg har. Ja. Og nu værende. Men det er ligegyldigt, fordi nu er 4-1 base. Jeg kommer over til det nu, for bare rolig, jeg har lige med. 1, 2, 3, 4, nu 4-1 base. Nu fordi han kan gå lidt piger. 1, 2, 3, 4. Ja. Konen er på is. Ja. De smeltede is. Hvor har han? Hvorfor kan jeg ikke gøre noget? Hallo? Hej. Det er fordi jeg er en den her ko. Nå, det der ligner en hej. Hejen er her, den er her, den er her, den er her. Kan jeg blive spist? Det ved jeg ikke, men jeg kan da være, at jeg lige kan... Hej! Take me! Country road. Let's go! Kan den så spise mig, når du har den på dig? Ingen idé, hvad hvis jeg... Åh, den prøver da. Okay, jeg kan ikke være en... Det kunne ellers være fedt at være en ko. Det ser meget ond ud, den hej der. Det tror jeg også, den er. Ikke at hej er sådan normalt, der er vanvittigt... Charmerende. Det tror jeg da, de er. Jeg er regnbuen her nu. Ja, nu er regnbuen her. Jeg prøver at markere den, det kan jeg jo ikke. Where? Bag dig. Mod nordøst. Jeg tog ham en gang, og så hoppede han ned. Og så døde han af forhold til, hvis han fik våben. Fortnite garbage. Hvad fanden var det? Det var min telefon. Åh, okay. Oh, fuck. Okay. Ja, der var to. Nå, hvor mange kills fik du i det her game? Jeg fik 0. Ja, jeg fik nok 1, så kom igen. Den lyder, jeg faktisk skal have mit stik nummer 2 på torsdag. Åh. Så er det jo færdigt. Overstået. Og hvis det havde været tidligere på året, havde det været foroverstået. Wow. Men ja. Komisk geni. Ja, det er ja. Eller noget. Det er ikke så tit, jeg fortæller far jokes. Nej, det render. Men der er stadig tit, at dine jokes er meget... Men når jeg gør, så griner han. Wow. jeg havde... Hvem skulle det? Var den ikke meget sjov? Ja, den var rigtig ulykkelig. Rigtig lykkelig, rigtig god hedder den. Ja. Derfor var den bare rigtig dygtig, var. En dygtig joke. I did it. I started a bounty. Wow. Kvinde is just one hell of a sneaker. Mhm.
Hvis det godt, det var Tyres endings. Tak. Bounty? Mm, fordi der er kokos i. Oh my fucking god. Du er da honest prima. Yes. 100 på den ene, og 10 fall damage. 28 på den anden, og 0 fall damage. Ja. Jeg var med. Han er cracked, han har ramt 31 hvid. Også lidt fall damage ham her. Knocked. Det var ham laseren. Gjød. Har dem! Er det lige nogle frustrationer, du skal ud med det? Okay, hvordan ved han, jeg sidder der? Jeg kommer lige over med dig. Jamen, nej, han ved præcis, hvor jeg sidder. Den her er krakkeleret. Okay. Men, åh, du okay! Så tager de min væg. Super duper. Ja, de... Jeg sidder lidt i et træ her. Ja, den ene spiser minis nu. Op! Trægamer! Trægamer! Fuck. Jeg skulle lidt lige have hørt det. Oh. Twitcheroo. Kenny on the beat. Oh. Wee. De må da gerne smadre den der botter egentlig. Ja, jo. Men det er det så læseren. Det er også bare fedt med en ufo i endzone. Lad være. Jeg tror du får lov. Skal vi følge op på den her med det? Nej, du skal bare, det går du. Jeg fjerner den lige. Jeg spawner ind i en... Wow! Jeg har lige fjernet den. Jamen, jeg blev sendt, kønne! Nå! Han no... Ja, han no-skubbede mig lige. Ja, der er de to deroppe tilbage. De kommer, de holder bare bag ved bunden på den nu. Du skal have shotgun frem. Jeg har fucking ikke andet end shotgun frem, men jeg kan bare ikke få lov til at skyde med den. Kom igen. Ej, den er siddet deroppe med en fucking RPG. Jeg ved ikke hvad det er, og de er bare skudt på. Hvis jeg bare får ham, så kan jeg sagtens... Oh. Ja... Ej, de har været... Altså, de har stået og skudt på os, begge os hold, mens vi kun har skudt på de andre. Og de har skudt på os, så de er ikke rigtig blevet contestet, så de sidder der med en RPG. Jeg tror faktisk lige, at jeg laver det, at jeg tager... Godt 4 på Unassigned også. Okay, giver han en i mini, som han nakker ham her? Nej, det gør han vel ikke. Jo, det er ikke nogen, han gør. Ja, det er ikke Iogarsen, der gør det. Han gør os. Okay, super. Mange tak. Det var så lidt. Det var ham, jeg sagde tak til. Men jeg sagde, at det var... Nå. Ah. Jamen, så tak til dig også. Oh, okay, det er ingen af jer. Og det er dig, den æder. Jeg kommer lige over til dig. Fucking maniac! Der er en anden hernede, what? Det er sgu da ham der. Han er ved ham der også. Nok. Jeg bliver stadig taget væk. Der er en mere. Jeg troede da vi havde... Ja, men det er to skille hold åbenbart. Han er ved. Han er et oppe. Det er min. Jeg fik ikke sammen. Ej, jeg tager den der. Hvor er det andet lån for den? Kom nu, vi væk. Kom nu, UFO! De mobber! Hvor er det andet lån for den? Det er deroppe, du lige går forbi det. Og der. Fucking hell, jeg tror ikke, man kunne se mig der. Oh my god. Uffe. Jamen, jeg skulle da drikke en minion, jeg fløj. Jamen, var det worth it nok? Det havde det været, hvis jeg ikke ville blive skudt. Jo, ellers var jeg blevet skudt i luften. Mm, ja, han shaker. Jeg kan ikke lige få den vinkel for ham her. Der er en vinkel. Den bliver taget af en UFO. Fuckies. Oh, fuck.
I'm very low. Du kan se en Ayo godt nu. Jeg skulle bare lige ramme der første. Det, man kører ikke så godt hernede, men der er nogen lige bygget op på bjarken der, så det gider jeg ikke lige. På bjarken? På bjarken, på bjarken. Først Mads med bjarke. Bjarke er et navn. Ja, ja, det er det. Jo, jeg kender en, der hedder bjarke. Eller... altså, jeg, der er en længere ude i min familie, der hedder bjarke, men jeg har aldrig snakket med, hvad man er. Okay, så din bedste ven hedder bjarke, ja, det er det simpelthen det. Åh, oh, shit. Det havde altså været easy kill til sniper game og kønne. Så var det en sniper, lavede på ham den ene. Ja, det var en... en Fortnite snip guard. Ja, altså. Okay, wait a minute. I have goodies for you, my friend. Nice. Der er sgu da en lille attack herude. Det er nice. Skal du tage den der? Ja. Det er cool nok. Ja, det er det. Og der, jeg har bandager, og jeg har kød, så jeg kan få fuld liv igen. Så det er worth. Og så er det vores eneste healing, men... når man scanner, det er ikke så godt. Det er fedt. Sidder op i en kasse på bakken. Det gider jeg sgu ikke lige være en del af. Men de er imod nogle andre op på en kasse på bakken. Nå, okay. Der er gode kasser op på bakken. Godt. Der er minis og big shields her. Okay. Jeg drikker to minis, så kan du bare få big shield og minis. Ja. Yeah. Nu er jeg blevet bedre, når jeg skal herovre, men jeg har lagt herhen. Thank you. Og før det, at det er mobkønne nu for i dag, det her. Hvilken dag er din mobkønne nu for i dag? I er bare bygget fort. Jeg er næsten nødt til at skalere op på noget der. Hvis vi har bygget fort, så har vi bygget et fucking sandslot. Skal vi låse på dem? Ja, I er nok nødt til. Jeg har et launch på den mere. Jeg har en nakke lige to gange. To? Ja, det var ham ved resten anden. Jeg prøver bare heal. Oh my god. Det er en død. Er han der alene? Nej, der er nogle fører der alene faktisk. Der er nogle modbydelige mennesker der har en... åh, oh, fuck. En launchpad. Ja, yeah, jeg regner med at kunne låne op. Det bliver regnet du altid med. Jeg skal nok en faktisk. Ja, jeg ved ikke hvorfor du bruger så lang tid på det. Fuck, jeg nu. Det kan jeg ikke. Der er en tilbage. Nu er lige ved med det der. Ja, du skal også til at gøre noget, ikke? Fordi der kommer en healer, du ikke kan vende. Yep. Det var... skuffet. Skuffet og sige dig der. Holy shit, mand. Ja, det der med at sige, når jeg ikke kan lade med kids med til sidst. Det er sådan en situation som der kommer man aldrig nogensinde til at kappe op den. Men jeg ved godt, noget før kan man nok godt. Men jeg vil hellere bandage og sådan der, så man lige kan poppe en. Det kan godt gøre en stor forskel. Jeg ved ikke, hvad jeg laver i zonen så længe. Nej, det var du. Det var du. Det var du glad for. Der spiste du. Jeg sad og tænkte nemlig, at jeg havde bandage i hånden. Nam, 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 nam. Zone, zone, zone. Men det er jo simpelthen bandage, så havde det været dumt, jo. Ja. Uha.